Hej YouTube. Jeg arbejder i en vlog nu. Jeg har været i skole, og så så arbejdede jeg video, og nu sidder jeg der og skal åbne en cola. Sådan her. Ja. Jeg var i skole, og det gik sgu fint. Det gik fint, så ja. Så fik jeg jo en kæreste i skole, den har jeg jo lavet en video med. Som hedder Julia. Men ja. Og så gik jeg hjem. Hvad helvede? Okay, det må jeg også høre. Så lige bliver med til næste gang. Ja. Jeg kom hjem fra skole, og så oprettede jeg faktisk den der video med, at jeg fik en kæreste, og ja. Og så kom min mor og far hjem, og ja, så gik jeg over og købte. Så gik jeg over og købte kiks. Og ja. Det var en vlog. Vi ses YouTube.